why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Så syng en sang for helvede. Ah, syng en sang. En dus. Kom så en dus. Vil du være min pølse? Mand! Der skal lige din øre, det er sådan på. De skulle da gode. Du mangler en ting. Det er ligesom sidst, hvor du sad i en bil. Bibi, du mangler en ting. Rullefelt. Ja. Rullefelt! Rullefelt! Så er det en nilfest, der sidder. Så er det bare for at dogme af. Hvor er jeg glad. Jeg er så glad for, at Julie, hun ikke ser det der. Du vil ødelægge hans. Du vil ødelægge hans hjerte. Hun vil gå meget med det samme. Godt, der er plads til ham. Så er der rally! Skal du bruge nogle lyde? Har du nogensinde været til rally, Martin? Rakkers! Skal vi ikke have lidt reklame for bilen? Hvad siger du? Lidt reklame for bilen. Jamen, om lidt skal du passe på. Fordi der går den i rocket. Når bilen går i rocket, så kan de her bolden slet ikke følge med. Så kan det godt være, at blive et bleg. Og den siger... Jeg har faktisk rullet den her en gang over i Fredericia. Puha, puha. Springvand. Så er det en herlig mand derovre, som også har fået hjelm på i den anledning, fordi jeg bare har været rundt med en stor skiftenøg. Så nu får jeg ikke rundt, når det er, de kommer med mærkelige biler. Jamen, så kommer en kæmme også med en BMW. En 518. Der ligger ikke mere end 516 af den der. Så kommer den op på bunden, så bliver jeg bare kridtet. Altså, virkelig. Hold da kæft. Jeg troede godt nok, at jeg skulle til at lave pirouetter der. Du har det. Men nu skal du altså flytte dig, fordi nu skal jeg ud gennem den her garageport. Skal du ud og køre noget rally? Der er ikke nogen antenne på sådan en. Det er der nu. Skal passe på. Det er bare godt, at så fede med. Der er vist blevet lavet noget ved den her siden sidst. Nu hedder det rocking. Nu er den ikke så albanlig at køre street race i mere. Men fuck det, vi kørte den ikke til mit værksted nede hos nærmekanikeren. Jeg kan ikke huske, hvor den ligger. Men ikke så langt væk. Jeg
tøjchokoladen derovre. Kom lige selv. Er du lige bag? Han lever i sin helt egen verden.